Hej, mit navn er Karina Rasmussen fra Din Lysende Engel. I dag vil jeg hjælpe dig med, hvordan du kan lære en teknik, så du kan mærke dine skytengles tilstedeværelse. Det er sådan set en åndedrætsteknik, som jeg vil lære dig. Og i første omgang skal vi prøve med din skytsengel, og når du så har lært den energi at kende, jamen så kan du udvide med ærkeenglene, så du efterhånden kan genkende de enkelte engles energi og mærke forskel. Først så forklarer jeg, hvordan du skal gøre, og bagefter så guider jeg dig undervejs, og vi laver øvelsen sammen. Som altid, når man skal mærke noget spirituelt, jamen så er det vigtigt, at du er afslappet, at du er centreret. Så du kan jo starte med at tage et par dybe indåndinger, altid ind gennem næsen og ud gennem munden. Et par dybe indåndinger, og for ligesom at komme af med de sidste spændinger, så kan man også gøre det, når man trækker vejret ind. Lige løfter skuldrene op og giver slip på skuldrene samtidig med sit åndedræt. Samtidig så skal du også ligesom afstemme dine forventninger. Hvis du forventer det helt store vilde, og du kan se lysende engle med det første forsøg, jamen så bliver du nok slemt skuffet. I første omgang, så mærk de her følelser, som du ligesom får på din krop. Og accepter, at det kan være nok. Det kan også være, at du får den store vilde oplevelse. Om ikke andet, så kommer den i hvert fald nok senere. Allerførst så plejer jeg at bede englene om deres hjælp. Så jeg plejer gerne at sige noget i retning af: kære engle, vær hos mig og hjælp mig med at slappe af og med at mærke jeres tilstedeværelse. Tak. Samtidig siger jeg også lidt til mig selv: jeg er opmærksom, og jeg er afslappet. Det, du siger det højt, så opfatter din krop det, og så, jeg vil ikke sige, at man snyder den lidt, men man får den her fornemmelse i hvert fald. Så vil jeg også sige til dig, at du skal ikke være nervøs over, hvad der kommer til at ske, andet det er en god og en rar følelse, som du ligesom vil have bagefter. Så sig sammen med mig, eller sig bagefter: kære skytsengle, vær hos mig og hjælp mig med at mærke jeres tilstedeværelse. Så er øvelsen, at man laver den her vejrtrækningsteknik, trækker vejret dybt ind. Når man er på sit højeste, holder man det i 3 sekunder, og så puster man langsomt ud. Og når man ligesom har pustet den sidste luft ud, så prøver man ligesom at støde det sidste luft ud med sin mave. Lidt ligesom om, at du skal vende vrangen ud på din navle. Og så holder du vejret der et par sekunder. Og når du er der, vil du kunne mærke den her følelse af din engel, som ligesom omfavner dig. Er I klar? Fordi så prøver vi, og så guider jeg jer undervejs. Så jeg tæller ned fra 5, og så er vi klar til at tage en dyb indånding. 5, 4, 3, 2, 1. Pust ud. Og så laver du det lille stød til sidst med din mave. Hold vejret. Og giv slip. Mærkede du den her følelse, da du holder vejret, af ligesom at blive omfavnet, en varm følelse? Nogen kan føle gåsehud, en sådan ligesom at være forelsket følelse indvendigt. Hvad du end mærkede, så stol på, at det er det, som du mærker, når din engel, din skytsengel eller skytsengle er omkring dig. Du kan også prøve nu, hvor vi ligesom er nede. Du kan også nu højst sandsynligt mærke ligesom sådan en varm omfavnelse omkring dig. En varm følelse i din krop.
Stik dine hænder frem og sig: kære skytsengle, lad mig mærke jer på mine hænder. Kan du mærke det? Jeg kan mærke på mine hænder en sitrende fornemmelse, lidt som om jeg bliver kildet, og en meget varm følelse. Det er dine skytsengle, som viser deres tilstedeværelse. Efterhånden, når du har prøvet den her øvelse nogle gange, er du slet ikke i tvivl om, hvad det er, der sker. Så kan du prøve at kalde på nogle af de andre engle, ærkeengel Michael for eksempel, og mærke hans energi. Han er meget villig til at komme og vise, at han er hos dig. Læg også mærke til, hvis du laver øvelsen alene, og måske laver den med lukkede øjne, prøv at kigge ud igennem dit tredje øje, som er her mellem øjenbrynene, og se, hvad du får øje på. Det kan være, at du ser farver, eller du ser engle måske, eller lysglimt. Det kan også, engle kan også nogle gange vise sig som lysglimt, der kommer lidt ligesom gnister, der ryger ud fra en udstødning, der kører fra en bil, der kører forbi. Men læg mærke til, hvad der sker, og prøv det igen og igen. Tak fordi du så med. Hej.